Som i dag, så spiller vi Fortnite One-Block med min ven. Og måske snart så joiner min anden ven. Fordi at han skal bare lige opdatere Fortnite. Nå. Den bliver! Man skal have 15 coins. Jeg farmer. Det er bare en one-block. Buy walls, 10 monies. Buy floor, buy roof. Buy hammer. Jeg har ikke nok. Så skal jeg bare op til... Hvad er det næste? 30 kroner, det har jeg nok til. 50 for 3. Jeg tror, man mister sine coins. Nu man får alt minus. Nej, man mister ikke sine coins, så det bare minus 1 ved alle. Hvad er der? Ja. Du er suspicious. Hvorfor? Så jeg bare lige. Nu har jeg bare det her tag og laver Jude Bellingham. Nu gælder Bellingham. Hvad? Prøv at se, jeg laver Bellingham. Jeg laver Bellingham. Nu laver jeg slider jublescene. Bellinger! Nej, der er en handske her. Den tager jeg. Cristiano Ronaldo! Lukas, kom. Nu skal vi ned i minen. Morgen er efter mig, Lukas. Hjælp mig. Ja. Jeg skal lige lave den her op, så jeg får guldhandsk. Okay. Swear by it. Swear by it. Nu kan jeg få mig diamanter igen. Okay. Kom lige og hjælp mig med den monster. Nej, bro. Jeg skal lige have nogle coins. Lukas, kan du se, mit skin har helt Freddy Gordons på? Ja. Nej, Lukas, Isak, han har stilet jeres skin. Har han? Ja. Nah, bro. Ja, nah, bro. Lukas stilede. Han stilede deres skin. Lukas, hjælp mig, der var til. Ligesom Matthew, han stilede sommermidas fra Isak. Ja, han stilede fish. Ja, Matthew stiler alle skins. Jeg har lige købt et fugleskram. Nice. Jeg går ned og farmer jern. Ja, nu skal jeg have 25. Okay. Nok for penge. Nej, bro, jeg farmer bare alle jern. Ja, jeg vil bare farve alle her. Nu hvad er det her? Der er en minivej om bagved. Ja, der. Ja. Ja. Ja, det gør min og min pixel 4, den går hele tiden opad. Nu må sende ud 6 minutter, så går den op til, 40 minutter. Du er nar, bro. Nah, bro. Nah. Swear by it. Swear by it. Det kan være, vi kan bruge de der grønne nogle for monstrene senere. Dem farmer jeg lige. Jeg farmer lige dem, der får monster. Ja, det tror jeg faktisk, at man skal. Eller hvorfor skal monstrene så være der, hvis de ikke får noget?
Jo, men får dem der grønne ting af det. Jamen, hvorfor skal man få det værre, hvis man ikke skal bruge de der grønne ting? Det ved jeg faktisk heller ikke. Nu er vi max farm. Vi er max farm. Hvad så? Lukas, du er suspicious. Hvad? Lukas, vi skal have den der, fordi så kommer der mere. Eller nu så har vi bare vundet spil, når vi har købt den. Hvorfor? Jeg ved det aldrig. Jeg skal op til den. Den skal op til. Godt for kun 24. Siger du kun? Ja. Hvor mange coins har du? 2000. Du kan godt få. Okay. Fordi jeg er lige om lidt ved 2000. Det må du nemlig ikke. Yeah. Hvorfor? Fordi jeg mangler kun lidt tid, jeg kan købe. Har, Nabo. Vi skal bruge 40 diamanter. Ja, jeg tager jern. Var det ikke 100 jern? Jo. Nice. Ja, jeg skal op til den med 40 jern. Nå. Nice. Hvorfor? Jeg skal op til 5 millioner. Du bruger 20 jern. Jeg har lige købt noget, hvor man kan bruge 20 jern. Hvorfor? Så sparer jeg op til 120 jern. Nej, du skal op til 100 jern. Jeg skal op til 20 jern. Okay. Den er en spawner syge hurtigt. Der fordi jeg bare spammer den. Fordi den spawner syge hurtigt. Derfor er jeg lige præcis 20 jern. Jeg mangler ikke meget faktisk. Og med 600 coins og 60 jern. Og Jeg har nok! Nu kom og prøv at se alle de her ting, vi kan købe. Der er jern herovre, der er jern herovre. Men jeg kan bare ikke købe det. Ja, hvorfor kan man egentlig ikke det? Du kaster ind på 80. Buy iron miner! Så kan han farm iron. Så kan han farm jern. 80 jern har vi brug for. Ja, nej, 600. Bare stå op til 60 jern. Vi har jo ikke mere end 600. Så kan vi nemlig købe den. Det koster kun 600 coins og 60 jern. Ja, jeg har 7000 coins. Så jeg skal spare op til 60 jern. Ja. Okay. Og så bagefter 80 jern, bagefter 80 jern. Okay. Hvad giver 60 plus 80? Det giver 140, jeg skal op til 140 jern. Fordi så kan jeg bare købe dem begge. Hvad er det billigste koster herovre? Jeg køber den for 700. 7.000. Lukas, jeg tager lige min autokigger. Har du en autokilling? Nej, det er fordi jeg putter min controller ned i min dyne. Og så propper jeg min pude over. Og så laver den automatisk autokigger. Nej, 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 nej. Nej, Lukas, jeg gik. Og det pude over. Nå. Pude over. Jeg er lige om lidt ved 140 jern. Det skal jeg have 500.
har du. Jeg sparer ikke op til 500 jern. Nej, bare jeg skal bare 7.500. Hvor er det, jeg kan købe det? Buy miner. Yeah! Får vi automatisk jern. Buy miner. Buy miner. Jeg skal have 40 af dem der 20 jern. Det sparer jeg op til. Expand island. Vi skal have 20 diamond. Okay, og 60 diamond. Jeg går ned og farmer diamond. Ja, du kan gå ned og farme diamond. Den er jeg købt den her. Og 10 af den. 10 af den. Nå, bro, så spawner monsterne. Vi skal have 40. Vi skal have 40 jern. Nå, skødmonster. Hvad? Det er bare fordi, at de idiotiske monster. Ja. Luk mig så dem der du har. Hvor mange diamond har du? Nej, jeg mener ikke diamond. De der grønne nogle. Jeg kan ikke huske, hvor mange man skal bruge. Nå, okay. Jeg tror, det var 20. Man kan ikke droppe. Jo, jeg har 80 af de grønne. Hvor der komme. Jamen, jeg skal lige farme 20. Var det ikke 20 diamond? Jo, 20 diamonds. Og så bagefter skal du have 60. Du skal have 80 diamonds. Jeg tror nok bare lige, at jeg køber den for 20 nu, og så sparer jeg op til 60 bagefter. Det er det faktisk sjovt. Buy diamond vein. Buy diamond miner. Nu skal jeg have 50 diamonds, bro. Jeg tager dem der er monster. Okay, så tager jeg diamond. Jeg mangler kun 25 diamond. Det er det faktisk godt. Men diamond er bare lidt sværere at få. Nu er jeg 40. Jeg tror nok, når jeg køber den, så får vi automatisk diamond. Hvad for en for hvad? Hvis jeg køber den her, så får vi automatisk diamond. Kan I købe? Det var 50. Hvor er det? Jeg har kun 40. Jeg mangler lige 9 mere. Det er det, jeg har 41. Han var lige speedrun. Plus 6.000. Jeg har 16.000 coins. Jeg farmer de grønne. Og så burde jeg nok. Jeg har 51. Vil du gerne have alle af mine grønne? Ja. Jeg kan ikke. Det kan jeg godt. By tree. By diamond mine. Har vi automatisk diamond? Ja. Der er noget, jeg lige skal købe. Hvad er Det det? koster nogle diamonds. Det koster diamond. By iron mine. Den her for 20 diamonds. Nu kan vi komme herover på den her ø. Hvorfor se det? Hvordan kom du derover? Man kan gå for se. Så tager vi den her guldrulle. Der er ikke noget herovre. Hvorfor skulle vi så herover? Hvad? Hvorfor skulle vi så derover? Det er fordi, der var sådan en rulle i den der gyldne
Nu er jeg rullende, dem skal vi faktisk have. Det var den der rullepølse. Nå ja, den der rullepølse. Hvad? Men jeg må sige, hvor du har lyden. Noah, vi er nødt til hen til nummer 2 ø. By change of hate. Hvordan fanden kom du derover? Se! Se hvad jeg har! Jeg fandt ud. Hvad fik du nu? Sådan en chain of hate. Den her. Hvad fanden? Lukas, kan du ikke lige tage det andet? Skal jeg trække dig herhen, eller hvad? Sådan en. Hvad er det nu for en, du har? Du kan lade være. Lad det ikke rigtig. Lad være. Jeg hjælper dig. Jeg hjælper dig. Nej, nu lad være. Vil du gerne komme? Vi har ikke nok rage. Vi har ikke nok rage. Nej, vi har ikke nok rage. Ja. Nu træk mig. Du faldt. Jeg kan ikke trække dig helt dernede. Yeah! Hvor? Kom jeg hurtigt op til overfladen. No. Big brain. Kom her. Lukas, herinde skal man bruge rødt stof. Må jeg se? Nej, Rødt. det må det ikke. Lukas, forgav. Det kan du bruge i mit hus. Det er ikke det. Ja, hvad ved du? Hvad ved du? Din mor. Hvor fik du den der godt over? Købte jeg. Fra mit Ja! Lukas, By Thunderbolt of Zeus. Lukas, nu skal vi finde ud af, hvordan vi får, hvad hedder det nu, den der, hvordan man får de der råde. Det er nok inde i minen. Okay, det er handicappet. Er det inde i den nye mine? Nu går vi over og finder det der røde stof. Inde i minen. Nå, det er nok herovre. Du kunne godt sagt det, i stedet for bare inde i kisten. Jeg troede, det var derinde. Men det var så ikke. Jeg mangler bare nogle par diamond. Vi skal have 100 diamond. Det koster 100 coins. Det koster da 10. 100 coins. Nej, der står 100, det er 10. Nej, det er 1-0. 100. Nej, 100, det er 100. Jamen, har du glemt den der 10 nu? Jo, det har jeg. Nå ja, det gør jo min klasse, det glemte jeg jo lige. John Cena! Ja, John Cena. Nu er jeg godt til din skudpik. Du kan man proppe ind i mit hus. Afrika, man potter. Ja, du kan Jeg skal dø. Ja. Nå, sådan der. Men han mangler lige noget. Piu! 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 Du kan se. Det koster, jeg tror, det koster penge at opgradere det her. Det koster coins. Yeah, Det koster kun 75 coins, var sådan noget. det koster kun Egon, ikke? Egon. Det koster kun Egon. Lukas, snart køb det, der væk med det. Jeg har ikke nok diamonds. Hvor du har standing simple time. Only selling. Lukas, hvordan fik du sådan, det var en sniper? Fordi de har skiftet om, det koster kun 75 coins for en. Men hvad for en køb? Hvad? Hvad for en køb? Hvordan? Hvad for en køb? Til hvad? Hvad købte du til? Når det var en sniper.
Det er ikke en sniper. Det er ikke en Ikke en. Nej, det er faktisk ikke. Det. Nå. Du glemte at tage en rulle. Ja. Åh! Nå, det her, hvor man får dig med de røde tingelinger. Gør de? Hvor meget skader de? Okay, de skader sådan 15. Den rulle! Bum, bum, bum. Bum, bum. Hvorfor? Jo, egentlig. Men vi har ikke købt det hele. Jeg siger, vi har ikke købt det hele. Og Lukas, der er det almindelige svær her. Nej, det er dårligt. Og så her er der et big svær. Nu, vi skal købe dem her. Har du nok? Vi skal købe dem her, så får vi flere våben. Nej, Nu det er din chance, der er de der zombier. jamen, det gider jeg ikke. Jamen, så får vi jo aldrig det her. Jamen, ikke lige nu. Hvad kan man herovre? Koster 60 kroner. iPad. Lukas, hvorfor er der ildbruger? Det her skole. Det ved jeg faktisk ikke. Lukas, du er psyko. Hvorfor? Jeg købte den der. Jeg kan ikke engang købe den der. Lukas, det er for at købe den der. By Squeal. Er det en grill? Ja! Det er den grill. Hej, Luke. Hej. Så er det bare. Lukas, hvorfor sagde du ikke, det var en grill? Det ved jeg ikke. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg sagde, at det ikke var en grillpølse. Hvorfor siger du ikke sådan noget til mig, Lukas? Grillpølse. Hey, jo, jeg er ikke en grillpølse. Lukas, nu har jeg et æren. Ja. Lukas, hvorfor er der et æren her? Det ved jeg da ikke. Noah, Ja, Lukas, nu har jeg et æren, der flyver efter. jeg dræber de røde. Lukas, nu har jeg et æren. Jeg får de røde. Ja. Lukas, nu har jeg et æren, der flyver efter mig. Kom og se mit æren. Og så dør jeg. Jamen, det var flot. Hvor grimt er det? Kom tilbage. Dø lige og kom tilbage. Og så lige se. Det er rigtig flot. Det er Egon, hvor er du henne? Der er Egon. Hvor er min Aaron Egon? Her er min Egon. Og se mit Egon. Har jeg ikke Aaron Egon? Nu kan jeg trykke firkant på ham. Det har jeg Aaron Egon. Hvorfor? Diamonds in your mom. Shine bright like your mama. Shine bright like your mama. Oh. Shine beautiful like diamonds in your mom. Shine bright like your mom. Oh. Shine bright like your mom. Oh.
So beautiful, like dancing, you. Vi ses nu, og jeg skrider bare lige hen til den rigtige Fortnite-verden. Det er herovre. Kommer du? Kan du engang se mig? Så kommer jeg tilbage. Jeg kommer. Jeg ved ikke engang, hvor langt jeg er ude. Men jeg kommer igen. Jamen, jeg kommer. Nej, jeg kommer. Hej, nu er jeg her. Hej. Hvad laver du? Celebrate like you mama. Jeg har 66. Okay. Hvis man kan det. Jeg har 75. Jeg tror nok, vi deler dem. Hvis jeg skal købe noget for 100 diamonds. Jo, jeg har. Jeg har 104. Nå ja, jeg kan bare være og se med mit sværd, hvor jeg er. Yay! Jeg tror næsten ikke, vi kan købe mere. Hvor lang tid der er til jeg kommer ind? 2 timer. 2 timer. 81. Nej. Ja, nu er der en fugl, der følger efter mig. 60. Det er lige gået fra 1 time til 2 timer og 5 minutter. Ja, jeg kan det rigtigt, fordi jeg sagde 2 timer. Nej, det er det rigtigt. Det er 2 timer og 5 minutter. Og nu er den på 1 time. Yes, du er det, jeg gættede. Du gættede ikke det hele. Du gættede ikke 1 time og 45 minutter og 22 sekunder. Jo. Det er lige præcis 1 time til. Og nu der sagde du. No. Hvorfor gik den op på 2 timer, og så lige næste sekund, så gik den ned på... Okay, nu gider jeg ikke fight dem her. De er så ikke noget. Holy crap. Let it go! Let it go! I'ma kill you all! Let it go! Let it go! I will kill you all! I just wanna kill you!
have et stykke rugbrød, Lukas. Ja. Så finder vi det frem, og så kommer du ned, ikke? Okay, alle sammen. Vi ses.